Vil du lave en smuk linedanse, som kan gå på en stram linje? Du har brug for de her materialer. Det er nemt. Sæt to cykellæger fast i et stykke træ og spænd et stykke snor stramt imellem dem. Skær en dukke ud af et stykke stift karton. Lav et V-hak på hendes fødder. Sådan. Og så skal du klippe en cirkelformet bue, også af et stykke stift karton. Brug en hæfteklampepistol til at få dukken til at holde fast i buen. Så skal du adskille benene lidt på dukken. De bør være lidt fra hinanden. Læg så nu to magneter på hver side af enderne af buen. Sørg for, at magneterne tiltrækker hinanden, så de sidder fast, så de holder hinanden gensidigt fast. Det gode ved magneter er, at man kan flytte dem i forhold til hinanden, så du kan balancere vægten, så den passer. Placer nu forsigtigt dukken på den udspændte streng, og du bliver overrasket over at se, at linedanseren balancerer sig selv. Med et lille skub, så kan hun danse lige så fint. Du kan også lade en balancere på en cykellæger, som du ser det her.